Jeg hedder Mikline. Jeg er lige fyldt 21, og så er jeg kokkeelev på restaurant Pomlenakke, som er beliggende nede på Falster. Det her, det er vores køkken. Her tilbringer vi rigtig mange timer, og det er mega fedt. Det er et enormt lækkert sted at være. Vi har nogle fede kollegaer, og jeg elsker at bruge utrolig mange timer der. Jeg er nu gået ned på havnen. Jeg elsker virkelig at være her ved vandet og bruge rigtig mange timer her. Gå en tur med vores hunde. Som jeg virkelig ser meget afstressende, at gå og høre på vandet. Det er virkelig lækkert.